Jeg tror du gerne vil med. Hvorfor er du sådan en til? Kom på dig, at du gerne vil mig vil tage det for dig. Jeg humle, jeg vil være med mennesker, som du tager, når nu ned dig, vil du hjemme, du selv siger til mig. Det vil alle herne kunne med. Det er jo kom nu her, kom nu her. Det er med. Nej, jeg er lige til. Nej, jeg er død. Nej. Skal jeg så kigge på døde jeg? Eller spille sangen, så døde snart. Jo, prøv at gøre det så. Prøv at gøre det så. Okay. Nej, ikke nu. Prøv igen. Nej, stop lige. Jeg skal lige tælle det 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nej, nu døde du. Nej. Jo, nej. Få den væk. Få lige væk den. Nej. Nej. Jerone. Det er alarmcentralen, der ringer til mig nu. Hvad vil du? Jamen, jeg har lige sunget en sang for Nick, men han gider ikke. Vil du høre den? Nick vil lutte med til Silkeborg. Nej. Jamen Rune. Prøv lige at vente, han gider godt. Måske. Det er fordi han gider ikke taxa, men jeg har sagt, at vi kan bare stikke af for regningen, men det gider han ikke. Og jeg jo, han gider godt. Han skal i hvert fald. Ja, jeg skal. Hvad? Ellers kan de tage med hjem branditterne, som alligevel skal ud til i morgen. Det forstår jeg ikke. 2 fluer med en hæk. Nej. Nej, for jeg er alene hjemme, de skal komme herud. Han er alene hjemme, de skal komme herud. Ja. Du er fandme grim, Rune. Jeg forstår ingenting. Hvad? Jeg forstod ikke det. Hvad for noget? Nej. Jo. Nej. De kan jo komme herud. Jo. Hvad er det? Hvad er det, du skal have? Hovedpude. Giv mig noget med hovedpude. Hvad? Giv mig noget med hovedpude. Har du fået dem? Nej. Jeg skal lige have en hovedpude. Ja, jeg har fået dem. Nu filmer jeg på hårdt dit. Hvad? Det kan vi også. Jo, det kan vi faktisk ikke. Men også det er nej. Så prøv at vente. Så siger Mikkel, får du den der væk. Ja. Du er ikke sjov med. Det ser jeg også i går. Nu, Nick. Ja. Så tager vi ud til dem og sover. Vi skal alligevel ud og lege i morgen. Okay.